Jamen, Niels og Mette, tillykke med den nye medaftale. Tak for det. Tak. Det er ret godt gået. Jeg har hørt lidt om, at det har været en lang fødsel. Så Mette, hvordan har den fødselsperiode været? Jamen, den har været udfordrende. Den har været spændende. Den har været berigende. Og jeg er helt sikker på, at vi har fået det bedste resultat, vi overhovedet kan få i Horsens Kommune på medaftalen. Hvad siger du, Niels? Jeg siger, at den skal holde nogle år nu. Jeg synes, det er et godt resultat, og det skal holde nogle år endnu. Hvad har rationalet været bagved overhovedet at give sig i kast med at lave en ny medaftale? Var den gamle ikke god nok med det? Den gamle var god, men der var behov for at få implementeret vores værdigrundlag i vores medaftale, så det også matcher de andre ting, vi arbejder med værdigrundlag på. Og vores arbejdsmiljødel skulle have en meget større plads, heldigvis. Og så skal det i det hele taget skabe et mere dynamisk medsystem. Niels, for lige at blive ved det, Mette nu har rejst omkring det dynamiske. Dynamikken i medsystemet, hvordan ser du gerne den udfoldelse? Jeg ser gerne medsystemet bidrage til at skabe tryghed i forandring. Vi står over for stadig større forandringer. Og vi har lavet en undersøgelse i forbindelse med ny personalpolitik, som viser, at mange medarbejdere er klar over, at der skal ske forandringer, men også er utryg ved det. Og der skal medsystemet bidrage til at skabe tryghed i forandring. Og det er vel dybest set ud fra et resultatorienteret synspunkt, også et spørgsmål om at få de her forandringer til at komme i hus? Jamen det kan du sige, og så er der mange af forandringerne, som vi ikke er herre over, som forandringskrav, der kommer udefra, for eksempel digitalisering og sådan noget. Og hvis det skal være vellykket gennemført til borgernes tilfredshed, jamen så skal vi alle sammen hjælpes ad. Og det kan vi kun, hvis vi synes, vi er med. Lige for at vende den over til det med arbejdsmiljøet, Mette. Arbejdsmiljøet, det kan jo godt opleves på mange måder, men sådan som Niels taler om det her, så er det mere trivsel, både i psykisk forstand, selvfølgelig også fysisk, men i høj grad meget på det psykiske. Er det det, der er fokus? Ja, det er det. Det er det, der fylder mest. Altså, det kan også trække ind af vinduerne, men det er det andet, der er den største udfordring. Og jeg tror, det er en udfordring at være medarbejder i dag med det pres, der er på forandringshastigheder. Men jeg tænker også, det er en stor udfordring at være ledelse, fordi de skal kommunikere klart, hvad der er baggrunden og skabe en forståelse for de forandringer. Og det er med systemet et oplagt forum at gøre i. Så selve arbejdsmiljøarbejdet er i den grad blevet opprioriteret i den nye medaftale. Ja. Så tillykke med det. Tak. Det er godt gået med resultatet. Men Niels, jeg ved så også, at værdierne er jo så blevet skrevet ind i medaftalen. Ja. Så de ikke har et liv bare for sig selv til daglig. Så det kommer til at gennemsyre den måde, I arbejder sammen på. Ja. Hvordan tænker du, at det at arbejde værdibaseret med medaftalen, det egentlig skal folde sig ud? En af de ting, jeg godt kunne tænke mig, det var, at man tog nogle af de store debatter en gang imellem i et medudvalg om de forandringer, der ligger måske nogle år ude i fremtiden, så at man har noget tid til at vende sig til det, der sker. Og der kan man også bedre tage diskussionerne sådan mere ovenfra, mere helhedsorienteret, og man kan bedre fokusere på, hvad der som resultat skal komme ud af dem, og gøre det respektfuldt over for alle medarbejdere. Det er straks vanskeligere, når det er noget, der skal gennemføres om 14 dage. Så er det sværere at tage de store diskussioner. Så der ligger rent faktisk et forebyggelsesaspekt i det her? Ja, eller jeg vil hellere sige, at der ligger et sundhedsaspekt i det. Det er sundt at forholde sig til fremtiden i god tid. Tak skal I have.